For at give dine kartofler en god start på friland, så kræver det en god porøs jord. Den skal være næringsrig, godt med kvælstof, så bland gerne en god gang kompost i, inden du lægger dine kartofler ud. Vend det godt ned i jorden, så jorden ikke er for skrab. Når spirene er ca. 1 cm lange, så er det tid til at få dem i jorden. Jordtemperaturen skal helst være over 8 grader, når du lægger dine kartofler ud. Har det været køligt forår, jorden ikke helt nået dertil, så kan du dække din jord med plastik eller fiberdug. På den måde så får du skabt en varmere jord, som er klar til kartoflerne. Kartoflerne lægges på rækker. Det skal være ca. 50 cm mellem hver række, så der er både plads til, at vi kan hyppe jorden op omkring senere, og til, at kartoflerne kan udvikle sig. Lav en ca. 8 cm dyb rande. Og så lægger du kartoflerne med ca. 30 cm mellemrum. De lidt senere sorter kan man godt sætte med lidt større afstand, så de får plads til at udvikle sig. Sæt dem med spirene opad. Og dæk så jorden til.